Velkommen til Messecenteret i Herning, til ferie for alle. Her vil jeg gerne lige vise jer en lille knaps, en lille tap, den, og det er knapsfabrikkerne, som laver sådan en. Og det, der er specielt af den stærke side, det er den lave egenvægt, som den har. Stort set alle biler, som kører hjemme her, kan køre med sådan en vogn. De ligger på en egenvægt på omkring 500 kilo. Men prøv at komme med ind i vognen, så kan vi prøve at kigge nærmere på det. Og har man brug for sådan en rejsevogn, hvis man gerne vil ud og se det lidt af verden, så har man en rigtig fin vogn i sådan en lille knaus tap. Køreegenskaberne er super, super, super gode på den her. Samtidig med, så har man alt samlet i vognen. Der er en stor sædegruppe herinde i vognen, som jeg sidder i her. Den laves om til en dobbeltseng i øvrigt, som jeg lige kan prøve at vise, mens vi også sidder lige her. Den her lille fidus her, jeg lige trækker i her, så har man sådan en lille beslag, man lige løfter. Vugtig ned, så har man en kæmpe dobbeltseng. Bordet bliver lige lagt ned, så man kan sove her over det hele. Det er en rigtig smart ting på den. Samtidig med, så er der også køl, og der er varme i sådan en vogn her. Der er gasbus, der er vandhane over til højre derovre, en lille håndvask, lamper og alt, hvad der skal bruges til. Og strømmen trækker man ind fra bilen af. Så man har alt, hvad man skal bruge i en lille rejsevogn.